Jeg hedder Claus Christensen, jeg kommer fra firmaet Amesto Solutions. Vi har implementeret ERP-systemet Visma Business her hos Pergonette. Visma har her hos Pergonette optimeret selve orderflowet. Orderflowet fra webshop, konfektionsshop og direkte over til kundens modtagelse af varer, modtagelse af fakturer. Men også hele flowet over til leverandøren. Og det er sådan, på specielle mærker, blandt andet Drapelux, så er det et 100% automatiseret flow. Det vil sige, kunden lægger en order ind på webshoppen, ordren bliver 100% automatisk kørt igennem og kørt hele vejen ned til leverandøren nede i Tyskland. Det, der er hele fokusen i den her løsning, det er, at vi minimerer det tidsforbrug, vi bruger på den enkelte orderlinje. Tidsforbrug på den enkelte orderlinje koster penge. Derfor skal dette minimeres. Det er ikke for, at der skal være færre medarbejdere, men vi skal have mulighed for at vækste virksomheden. Vækste virksomheden uden at ansætte yderligere medarbejdere. Og så har vi masser af dygtige medarbejdere, der kan rådgive kunderne, så vi kan få flere ordrer igennem. Flere ordrer igennem på kortere tid, mindre lead time, så vi kan sikre sig, at virksomheden også er der i morgen.